Se, sidste år, der var det jo sangens år. Og i år, der er det ikke nogen hemmelighed. Det hele det står så en lille smule i krisens tegn. Og herude i Sivusavyen, der skal vi også lige spare. Jeg ved ikke, om vi lige frem skal spare, men vi skal lige tænke over, hvad vi bruger pengene til. Ud fra devisen om, at en sparet krone, det er en tjent krone, som luner godt i revykassen. Her nævner lige nogle eksempler. De brædder, som I ser her, jamen det er genbrugstræ. Den skjort, jeg har på her, den havde Henrik da på sidste år. Orkestret, mine damer og herrer, det er i år under ledelse af James Krise. Sådan der! Jeg giver dem en kæmpe hånd, for de er rigtig gode. Og de er billige. Og man forstår hvorfor. Rigtig godt. Så har jeg, synes jeg selv i al beskedenhed, fået endnu en genial spareidé. Kan I huske det fantastiske, klassiske revynummer, der hedder, der sidder fire mand på en tømmerflåde? Kan I huske den? Ja, det var Kjeld og Dirk, der snakkede om det, og så gik det fuldstændig i skud og mudder. Men så tænker jeg, Kjeld og Dirk, de snakkede om den, men de nåede jo aldrig nogensinde at spille selve sketchen på scenen. Den sketch kan da genbruges. Skal I bare se? Vi har tømmerfloden lige her. Kan man godt fornemme, ikke? Der har vi tømmerfloden rigtig godt. Vi skal have første mand ombord på floden, og jeg forestiller mig sådan en lidt kværulantisk type. Lidt ala Ole Testrup. Ham har vi sparet væk. Den klarer jeg. Hvad sagde han så, at man skulle havnet her på en gang sammen, flikke drivtømmer, omgivet af klubske hejer, hva'? Nej, det er satan, jeg splejser mig sidste gang, jeg nødlander min jumbojet her på Atlanterhavet, eller Stillehavet, eller hvad fanden der. Sådan der, kan I mærke det, hva'? Vi har meget, meget hurtigt og meget, meget billigt fået etableret både person og sted. Rigtig godt. Vi skal have anden mand ombord på floden, og jeg synes, vi skal have noget modspil. Så her forestiller jeg mig sådan en lidt kloge-agtig type. Lidt ala Johannes Møllehave. Og ham parodierede jeg for 2 år siden. Han kan sagtens genbruges. God aften på floden. Det er altså dejligt at være. Det er dejligt at være på floden. Det er et interessant fartøj. Aha, så bliver der altså interessant fartøj. Det er morsomt. Det er spændende fartøj. Altså, aha, altså fartøj. Fartøj. Hvis det her det er fars tøj, er det altså fars undertøj? Jeg ved det ikke, men jeg synes altså, det er interessant. Nej, hvor satan kom du derfra, Øllemave, hva'? De talende vandfald. Ja, nu skal jeg sgu da love for det her. Det er sgu da ikke længere Stillehavet, der var. Det er altså interessant, hvis jeg Stillehavet. Det er morsomt. Storm P, altså fantastisk, interessant, spændende menneske, Storm P. Vidunderlig, fascinerende, interessant, spændende menneske, altså Storm P. Han siger jo netop, det er muligt, altså, at man kan tørste i Stillehavet, men det er fuldstændig umuligt at stille tørsten i havet. Det synes jeg er altså interessant. Det synes jeg er spændende betragtning. Hvorom kunne man spørge, hvorom? Og det er jo altså naturligvis, altså, fordi det altså er saltvand. Ja, jeg må sgu indrømme, for første gang i 15 år, da vi har sat sig ned og splejt, som ønskede mig, det var finsprit, da. Sådan der. Kan I mærke, det bare kører derud af, vi... Vi sparer lige nogle penge her. Rigtig godt. Vi skal have tredje mand ombord på flåden, og det er som bekendt ham, der skal smides i vandet og ædes af en haj. Og hvem kunne vi alle sammen rigtig, rigtig, rigtig godt tænke os at se som hajføde? Selvfølgelig kremkongen Ole Henriksen. Sparet væk. Den klarer jeg. Yeah! Ola Amela! Hvor er det bare vidunderligt at se to dejlige mænd, der hygger sig sammen under den brændende sol. I love it! Ole Henriksen, se, det er altså interessant, det er morsomt. Ole Henriksen, så har vi altså pludselig 2 Oler. Ole og Ole gik i skole med sin søsters underkjole. Det passer ikke, men jeg synes altså, det er interessant. Nej, hvad satan har man da gjort, hva? En skibspræst med solstik og en skingrende bagbordsindianer, da. Og Ola og Mølla. I skal huske at beskytte jeres sarte hud imod den brændende sol. Og Ole har en vidunderlig Cream Foundation specielt til jer. En Cream Foundation, som samtidig går ind og fjerner de døde hudceller på jeres smukke numser. Kom, Ole, bøj dig ned og lad mig smøre dig ind. Nej, du skal satan ned og sprælle mig ikke smøre noget som helst, fætter cremekloven, da, hva? Nej, du skulle klamre en Annie og Erik til sammen, da. Du siger smør, det er altså interessant. Velsmurt er velgjort, og den, der skriver det i gjort, han skal som bekendt have sin endesmurt. Det synes jeg er interessant, det er morsomt. Hvad er gjort forskellen på Oles creme og dommedag?
Jo, se, Oles creme, den heler en ende, hvorimod dommedag ender det hele. Det synes jeg igen er en spændende betragtning, altså morfærdig betragtning. Det er interessant. Mølle, I love you! Og jeg får lyst til at lave en eterisk præst og oliespeciel til dig. Og lad mig se, en oliespeciel til en præst. Og vi kalder den for den sidste olie. I love it. Nej, nu skal den bitte pæle sidde og sataneres blejse mig høvles ned til hejen da. Så kommer du sgu her, min bitte ven. Så hej, Basse. Så der sgu creme gå fra Hollywood, du. 1, 2, 3. Oh, I love it. Læg mærke til, hvordan saltvandet danner en helende foundation på Oles glinsende krop. I love it. Jamen. Hvorfor satan flygter hajen da? Jamen, hvorfor vil manden da ikke synke, hva? Det er jo altså det, der er interessant. Det er morsomt. Det er klimaks. Det er faktisk pointen på hele historien. Se, manden kan altså ikke synke, fordi han altså har halsbetændelse. Ej, mand, ved I hvad? Undskyld, der har jeg lavet en kæmpe fejl. Det må jeg undskylde. Det er alt for tidligt, jeg kommer med pointen. Den hedder, der sidder 4 mand på en tømmerflåde. Vi mangler simpelthen en mand på flåden. Kaptajnen, en autoritet. Hvem kunne spille ham? Ulf Pilgaard, det er faktisk et skide godt bud. Se, Ulf Pilgaard, han er sådan set på lønningslisten, men nu vi er i gang. Hvad fanden foregår der på flåden? Læg mærke til, hvordan jeg indtager fartøjet med min kolossal lange skridt, du. Og bare går, du. Og bare går, du. Og bare... Hvad skulle det forestille? Har jeg simpelthen bare lige ved at spare revyen for en hel masse penge? Aha. Ja, jeg står lige og parodierer en hel masse fjolser, som skulle have haft en hel masse løn, så det går rigtig godt heroppe, det gør det. Hvem var det sidste fjols, du parodierede? Det sidste er jeg simpelthen helt glemt, Ulf. Hvem var det, der var så mange? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Ham, der indtager fartøjet! Ulf, det var jo bare for sjov. Du, Andreas, ja. Apropos spare. Ja. De fleste revyer, de klarer sig faktisk helt fint med kun 4 skuespillere. Gør de det? Nå, okay. Okay. Okay, hvad? Hej, Ulf Hals!